I Michael Ankers maleri, det er jo i virkeligheden en enormt dramatisk situation, men man kan ligesom se, hvordan alle de her fiskere på en eller anden måde, som man jo ofte gør, når der sker noget dramatisk, så finder man trøst i handlingen. Altså at man ligesom i det mindste foretager sig noget, og man gør det sammen, og det er sådan den stemning, synes jeg, der er i billedet, som jo i virkeligheden er meget skæbnesvangert. Fiskerne, som er sådan uniformeret, det er nærmest som sådan en flok, hvad bliver det, ikke tvillinger, men de er klædt på ens, og så alligevel med lidt forskel, og bærer den her tunge redningsbåd. I forgrunden så forholder man sig ligesom til fiskerne som individer, og så hurtigt så bliver de til den her mylder af mennesker, som bærer den ret tungt udseende redningsbåd, nærmest som en bølge ned til vandet. Det der med individualiteten af flokken, det er jo noget, man til sin egen overraskelse forhandler hele livet. Og det næste billede handler måske også lidt om det.